Selvfølgelig er det helt fladt her, det er klart. Klamt flat. Så ja, det er lige meget. Der er en bil, der kører på vejen derude. 2 biler. Endnu en bil. Det var dem fra bygningen. Det var dem. Jeg har suppressed sniper. Se, der gør shit. Nok den ene. Nice. Anden løb. Prøv at pushe rundt. Den anden løber højre her. Jeg løber Så med jeg dig. kan fremme. Fuck, nej, jeg var med, mand. Var den så upræcis? Taggede mig lidt. Venstre side af bilen. Han blændede sig selv. Eller var det dig? Nej. Jeg har nælet ham. Nice! Kobe! Dræbte du også ham den anden? Ja, jeg eller? dræbte dem begge to. Der er en over på den anden side. 175. Ja, bilen eller? Motor. Jeg kan ikke se nogen. Motor. Han er lige bag den der Death Blade. LOL! Boy. Jeg ser den. Jeg har ikke visual på den anden, men jeg knockede den først.